Jimmy, han er en erfaren læslager, eller hvad man skal kalde det. Man kunne kalde det at skære med læ. Se, hvor energisk han går til den, og med store tag. Han er i rigtig god træning, og det ser flot ud, og det er effektivt. Det er en rigtig god måde at lave naturpleje på, sammenlignet med en, hvad hedder det nu, de der motordrevne, benzindrevne, larmende maskiner, som flænger materialet af med en roterende streng, som giver et urent snit og gør, at planterne tørrer ud på en udsigtsmæssig måde. Det her, det giver et rent og flot snit, og det giver rigtig god motion. Det ser hårdt ud, men faktisk med en god teknik, så er det slet ikke så hårdt, som man skulle tro. Det kræver så også, at læbladet bliver holdt skarpt. Det skal man gøre med jævne mellemrum. Men man kan gennem Danmarks Naturfredningsforening, der kan man komme på lækurser flere gange om året, flere forskellige steder, og lære det i bedre detaljer. Det her er bare lige nogle små smagsprøver.